Hanna Christine Christoffersen. Vil du have Kim Højfeldt, som hos dig står, til din ægtemand? Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægtemand, indtil døden skiller jer ad. Så forkynder jeg jer at være ægte folk, både for Gud og for mennesker. Amen. Og nu, Kim, så må du kysse din ægte hustru. Da vi mødte hinanden første gang, var det en mørk og stormfuld fredag aften i december 1999. Orkanen Adam var på sit højeste i hele Danmark,
Men det rørte dig ikke. Selv dengang var du sej pige. Du var i byen på Uptown. Det var jeg også. Jeg er alligevel over at hente et stykke pizza slice. Så på vej ind på Uptown igen, så mødte jeg dig, Anna. Og du spurgte, om du kunne få en bid af min pizza. Du så jo godt ud. Også dengang. Så selvfølgelig kunne du få en bid af min pizza. Gammel kærlighed rustede som bekendt aldrig. Så i 2014, efter stort set ikke at have set hinanden i 14 år, fandt jeg dig på en internetdating. Så jeg prikkede til dig, og så fik vi skrevet en del sammen. Og det gik heller ikke ret lang tid, inden vi fik en kaffeaftale. Og vores kærlighed, den blomstrede hurtigt op, men også igen. Og kære Frederik og Alexander, jeg vil også gerne sige tusind tak til jer, for at jeg nu har kunne gifte mig med jeres dejlige mor. Og også en tak for, at I begge to har lukket både Jonas og mig ind i jeres liv på den rigtig gode måde. Og jeg lover jer begge to at passe rigtig godt på både jer og jeres mor. Og så skal I selvfølgelig vide, at jeg elsker jer alle tre rigtig højt. Tak lige meget. Og til dig, kære Jonas, vil jeg gerne sige tak for den måde, som du tager imod Hanna og dine brødre på. Jeg glæder mig meget over, at I alle fire har fundet rigtig godt sammen. Og vi hører jo ind imellem sætningen, "You're my brother from another mother." Min skat, du gør så meget for mig hver dag. Du er simpelthen en. Du står op hver morgen, smører min madpakke, laver kaffe, er klar med nyvasket arbejdstøj, kysser mig farvel i carporten, og når jeg så kører på arbejde, begynder jeg allerede at tænke på, hvornår har jeg fri i dag, og hvornår bliver jeg derhjemme igen. For mine tanker, de er ved dig, og jeg ved, at tankerne de er vigtigt. Du gør så meget for mig, stort set døgnet rundt, men jeg er ikke forkert. Jeg har bare verdens dejligste kone. Og det er ikke løgn. Det er fuldstændig rigtigt. Kære elskede skat, jeg har det altid under, når jeg er sammen med dig. Og jeg er helt sikker på, at vi får mange gode og lykkelige år sammen med vores lille familie. Jeg elsker dig ubeskriveligt meget. Men jeg kan ikke love at elske dig i resten af mit liv. Men jeg lover, at jeg vil elske dig i resten af mit liv. Kære alle sammen, selvom det ikke er normalen, at bruden holder en tale, ja, så kommer det nok ikke som chok, at jeg gerne vil. Jeg vil gerne starte med at sige tak til min søde mand, for hans flotte tale. Han har været meget bekymret for den, og han klarede det bare. Så jeg vil gerne takke min svigerfamilie, og vi har følt os som en del af familien fra dag 1, og vi er dybt taknemmelige for. Det er dejligt at være sammen med jer, og jeg elsker at være sammen med jer. Altså. Så vil jeg gerne takke min egen familie. Det har betydet meget for mig, men også for Kim, og han har følt sig velkommen i vores lidt måske anderledes familie. Jeg vil gerne rette en særlig tak til Mutti og Bense. Tak til dig, Bense, fordi du har fulgt mig på kirkegulvet i dag. Det betyder så meget for mig. I betyder alt for mig, men også for Frederik og Alexander. Så til mine 3 skønne drenge. Jonas, Frederik og Alexander. Jeg står her som en stolt mor til alle 3. Jeg er så glad for, at I fungerer sammen, og I har fundet hinanden. Og meget hurtigt følte jeg som søster. Jeg elsker jer hele mit hjerte. Skal vi lige skåle? Skål.
Min skat. Og nu min mand. At jeg elsker dig. Det ved du. Og vi er gode til at fortælle hinanden det. Og ja, vi har faktisk også lige bekræftet det. Endnu en gang over for dem, vi holder af. Derfor har jeg valgt at tale til dig om, hvorfor jeg elsker dig. Jeg elsker dig, fordi du er min allerbedste ven. Jeg elsker dig, fordi du er min tryg. Jeg elsker dig, fordi ingen andre kan give mig den modspil, som du gør. Jeg elsker dig for din fjollede side. Jeg elsker dig for det blik, du kan sende en hakkebøf med hvidløg. Jeg elsker dig for din ærlighed. Jeg elsker dig, fordi du får mig til at føle mig elsket. Jeg elsker dig, fordi vi kan grine sammen, og fordi vi ikke altid behøver at tage tingene så højtideligt. Jeg elsker dig, også når du ikke er til at drive ud af sengen. Til sidst, så elsker jeg dig, fordi uden dig vil jeg ikke være mig. Jeg er dybt taknemmelig over at have dig i mit liv, og have dig ved min side, og jeg er stolt over mig. Min elskede skat, jeg elsker dig over alt. Jeg vil gerne bede jer alle sammen om at rejse op